Indkøbsfunktionen skal være effektivt. Den skal indkøbe varer hos de rigtige leverandører i de rigtige mængder, de rigtige kvaliteter, til de rigtige priser og til den rette levering. Indkøbsfunktionen skal samtidig styre indkøbet i samarbejde med bl.a. produktion og salg. Indkøbsfunktionens opgave er at være bindeled til forsyningsmarkedet. Introduktion til kapitel 20, indkøbsstyring. Og hvilken købsstrategi ønsker virksomheden at benytte for de varer, man har besluttet sig for at indkøbe? Figuren, der ses her, viser hvilke overvejelser en virksomhed skal tage stilling til, når man finder ud af, om man fremstiller selv eller købe. Først skal man overveje, om varen hører til kernekompetencen i virksomheden. Er det sådan, vil fremstillingen af varen få konkurrencemæssig fordel? Hvis man ikke vælger at fremstille selv i første omgang, skal man overveje, om man risikerer at blive afhængig af leverandøren. Vurderer man, at det er tilfældet, bør man fremstille selv. I næste punkt skal man foretage en vurdering af forsyningssikkerheden. Mener man, der vil være problemer ved at købe varen i forhold til forsyninger i virksomheden, bør man selv fremstille varen. Derefter bør man se på omkostningerne ved egen fremstilling og køb. Hvis det er billigere at fremstille selv, bør man overveje det. Man skal kigge på kort sigt økonomisk betragtning, og her sammenligner man kostprisen ved køb med de variable enhedsomkostninger ved fremstilling af varen. Ses det med en langsigtet betragtning, skal variable omkostninger sammenlignes med samlede enhedsomkostninger. Vælger man ikke selv at fremstille varen, er der tale om outsourcing eller udlicitering. Der er sket en udvikling, og man outsourcer nu også kernekompetencer i virksomhederne. Outsourcing af kernekompetencer kræver dog rigtig tæt samarbejde med virksomhed og leverandør. Ved outsourcing får virksomheden lavere kapacitetsomkostninger og større variable omkostninger. Ses på det samlede regnestykke sparer virksomheden normalt i omkostninger. Ulempen ved outsourcing kan være, at man bliver afhængig af leverandører. Det gælder især få leverandører eller outsourcing af kernekompetencer. Under købsstrategi, der er der 3 forskellige slags: konkurrencebaseret, samarbejdsbaseret og differentieret. Under differentieret købsstrategi er der 4: partnerskab, rammeaftale, forhandling og rutinekøb. I den konkurrencebaserede købsstrategi er der tale om, at en vare købes på normale markedsvilkår. Her vælger man ud fra billigst og bedste leverandør. Man prøver hele tiden at presse prisen ned ved at spille leverandørerne ud mod hinanden. Det kaldes multisourcing, og forhandlingspositionen er stærk, hvis man vælger den her strategi. Ved samarbejdsbaseret købsstrategi ser virksomheden leverandøren som samarbejdspartner. Det bygger på langsigtet og gensidig tillid. Her forpligter virksomheden sig til at købe varer hos den valgte leverandør. Det kaldes single sourcing. Det fører til en win-win situation, da virksomheden og leverandøren opnår fordele. Samarbejdet giver følgende muligheder: viden til rådighed for hinanden, åbne kalkulationer. Her får man delt det samlede overskud mellem begge parter, men samarbejder om produktudvikling. Herunder er der konkurrencemæssige fordele: hurtig udveksling af informationer, lettere sikker planlægning, enkel administration, bedre kapacitetsudnyttelse, bedre produkt- og servicekvalitet, kort leveringstid, reduktion i lagerbeholdning, fald i logistikomkostninger, bedre kvalitet i udviklingsarbejdet. Ulemper ved strategien er tid og penge. Den bekostelige affære, da det er svært at udskifte samarbejdspartner. Differentieret købsstrategi. Her kombinerer man samarbejdsbaseret og konkurrencebaseret købsstrategi. Virksomheden vælger i nogle situationer at skifte leverandør, og andre indgå samarbejde med udvalgte leverandører. På figuren, der ses her, er der nogle felter: økonomisk betydning, strategisk betydning. Herunder er der stor og lille i begge felter. Der er forskellige muligheder ved at kombinere disse. Strategisk betyder, at man ser på varens betydning, kernekompetence og fremtidig konkurrenceevne. Økonomisk betydning er i forhold til varens pris. De 4 forskellige muligheder, der er i tabellen, er partnerskab, rammeaftale, forhandling og rutinekøb. Partnerskab er fordele ved tæt og langsigtet forpligtende partnerskab med en udvalgt leverandør. I rammeaftalen, her laver man en kontrakt med specifikke krav, ofte inden for en kort periode. Her forhandles ikke det pris, levering osv. står i kontrakten. En ulempe er, at man er bundet af kontrakten hele perioden og kan derfor ikke finde nye leverandører, der eventuelt er billigere. Der kan dog være klausuler om forhandling af priser. Partnerskab og rammeaftale er forskellige grader af samarbejde mellem virksomhed og leverandør. Ved forhandling kan man indlede forhandlinger med flere leverandører for at opnå de bedste betingelser. Ved rutinekøb er varens strategiske og økonomiske betydning ikke så stor, og man vælger derfor ud fra normale markedsbetingelser. Her er der ofte tale om enkelte leverandører. Rutine og forhandlinger er konkurrencebaseret. Forhandling og rutinekøb er konkurrencebaserede købsstrategier. Ja, og nu vil jeg så snakke lidt om ABC-analysen. ABC-analysen er et analyseværktøj, som skal sikre, at man fokuserer sin logistik på de vigtigste varer, kunder og leverandører. Man arbejder i ABC-analysen med 80-20-reglen, som går ud på, at de 20% vigtigste varer skal stå for 80% af dækningsbidraget og omsætningen. Og derudover skal 80% af virksomhedens leverandørgæld komme fra 20% af leverandørerne.
Her er så et eksempel på, hvordan en ABC-analyse kunne se ud. Vi har her 10 varer, og vi vil finde ud af, hvad for varer der har det største vareforbrug, og dermed er de vigtigste. Hver af disse varer har forskellige forbrug og forskellige kostpris, som man så ganger sammen og får et samlet vareforbrug på året. Disse vareforbrug er så forskellige størrelser, og man rangerer dem efter de største. Så den her nummer 6, den har for eksempel et vareforbrug på 900.000, og dermed den største. Den får tallet 1. Det næste man ser, det er så nummer 3, der har 640.000. Den får tallet 2. Ligeledes bliver resten fordelt, og man finder så ud af, hvilke af varerne, der er vigtigste. Man har i en ABC-analyse 3 forskellige typer varer. A-varerne, som er de vigtigste, B-varerne, som har lidt mindre betydning, og C-varerne, som næsten er uden betydning. Man har den her virksomhed valgt, at A-varerne er de 20% vigtigste, B-varerne er de næste 30%, og C-varerne er de sidste 50%. Man tager så årets vareforbrug for de enkelte varenummer og sætter ind i den her kolonne. Så laver man et akkumuleret vareforbrug, hvor man i den første tager bare de 900.000 over. I den næste, der tager man de 900.000 og lægger til de 640.000 og får 1.540.000. Det gør man så hele vejen ned, indtil man til sidst ender op med et samlet vareforbrug på 2 millioner. Man tager så det akkumulerede vareforbrug i procent, altså i den første 900.000 delt med 2 millioner. Man får 45%. Ligeledes skal man med de 1,5 millioner og får 77%. Og sådan fortsætter man helt ned til man er færdig og har 100% af det akkumulerede vareforbrug. Det hele samler man så op og finder ud af, at A-varerne, som var de 20 første procent, står for 77% af det samlede vareforbrug. B-varerne, de næste 30%, står så for 19% af vareforbruget, og C-varerne, de 50%, står så kun for 4% af vareforbruget. Og man kan så se, at der er nogenlunde overensstemmelse med 80-20-reglen. Godt nok en lille smule under 80%, men det er jo også et meget forsimplet eksempel. Når man har valgt en leverandør, giver man en ordrebekræftelse på, at varerne skal leveres, og derefter går ordren igennem. Indkøbsprocessen starter med, at man udarbejder en indkøbsrekvisition. Den bestemmer, hvor meget og hvilke varer man gerne vil have leveret. Efter det skal man lave en undersøgelse af leverandørmuligheder, altså hvem kan levere disse varer. Hvis ikke varerne er i orden, kan man lave en reklamation, og det er også indkøbsafdelingen, der står for denne del af arbejdet. Ved hjælp af overvågning sørger man for, at den rigtige vare kommer til den rigtige tid og i det rigtige antal. Tilbudene bliver sammenlignet, og man vælger den leverandør, der skal levere varerne. Herefter indhenter man tilbud fra forskellige leverandører på de varer, som man gerne vil have.